Velkommen tilbage igen til Luksustryk. Det er tredje afsnit i serien om vores luksusfisk på Stegen. Vores fisk den har overlevet fryseren, så er stadig dejligt frisk ud osv. Nu tænker vi det på tide at prøve at grille fisken. Fisk kan tilberedes på en rigtig måde. Forløbet har vi givet vores fisk cirka en halv time med omkring 200-250 grader. Lad os prøve at se, hvordan den ser ud. Jeg er overbevist om, den ser lækker ud. Rigtig frisk og flot ud. Imponerende resultat. Igen leveret Luksustryk. Ha' en god aften og rigtig god grillsæson.